Har vi mennesker en sjæl? Og hvad sker der egentlig, når vi dør? Kan vi se ind i fremtiden? Og kan vores tanker helbrede os? De spørgsmål har hidtil handlet om religion og tro. Men et stigende antal videnskabsmænd forsker nu seriøst i disse områder. Og hvis deres teorier er rigtige, vil de fundamentalt ændre vores opfattelse af, hvem vi er. Når vi bliver syge, tror de fleste af os, at der er noget galt med vores krop. Så går vi til lægen, og så bliver vi repareret med enten medicin eller operationer. For eksempel er ca. 350.000 danskere på lykkepiller. Men hvad nu, hvis medicinen slet ikke virker? Hvad nu, hvis de fleste sygdomme kommer fra syge tanker i stedet for en syg krop? Kan vi så tænke os selv raske, eller kan vi måske endda tænke os selv ihjel? Jamen, vi ved, at vores tanker og vores følelser om os selv påvirker vores helbred. Spørgsmålet er bare, hvor meget og hvordan. Det forsker John Brodersen i. I 2007 bliver der publiceret en historie om en 26-årig mand, der deltager i et medicinsk forsøg. Han er deprimeret og har fået udleveret et helt nyt medicament. Forsøget har været i gang i en måned, og han har som foreskrevet taget 1 pille om dagen. Da der så er gået den her måned, så har han et skænderi med sin kæreste. Det er åbenbart så alvorligt et skænderi, at han i en impuls handling, i en tilstand af affekt, meget ked af det. Så tager han 29 af de her tabletter på én gang. Heldigvis så søger han hjælp i skadestuen i nærheden af, hvor han bor. Så, kom ind. Hvad sker der? Kom ind her. Hey. Kom lidt tættere på. Hvad er der galt? Da han tropper op ind i skadestuen, så siger han til personalet der, at han er meget dårlig. Jeg har spist alle mine... Ja, du spiser nogle piller? Ja, hvad er det for nogle piller? Og han besvimer faktisk. Nu skal du høre en gang. Nu sætter vi lige sådan noget overvågning på. På det tidspunkt er hans blodtryk meget lavt. Det er 80 over 40, og hans puls den er 110. Et blodtryk på 80 over 40 og en puls på 110 kan betyde, at en patient enten er udsat for en allergisk chokreaktion, har indre blødninger eller er blevet forgiftet. Han er kraftigt påvirket, og det her det er en alvorlig tilstand. Jeg kan ikke rigtig se, der står noget medicin. Hvad er det for noget medicin? De gør ikke ondt, de her. Kasper, prøv lige at høre efter, hvad jeg siger. Hvad er det for noget medicin? Ved du ikke? Nej. Du får lige sådan en her i næsen. Det er bare noget frisk gift, ikke også? Du se, jeg lægger lige et drop på dig. Der kommer et prik. Og i løbet af de næste 4 timer, så får han faktisk 6 liter saltvand, og det er altså en ret stor mængde, som hos langt de fleste vil normalisere blodtrykket og pulsen. Det sker faktisk ikke. Jeg siger saturationen. 100 og blodtryk. Den 26-årige mand har stadigvæk et relativt lavt blodtryk og en relativt høj puls. Så det tyder virkelig på, at han er meget påvirket. Har du noget imod, at vi lige kontakter din læge for at høre, hvad det er for noget, du får? Efter de her 4 timer, hvor han så har fået 6 liter væske og blodtrykket og pulsen stadigvæk ikke er normaliseret, så vælger man at kontakte den ansvarlige læge for det videnskabelige forsøg, fordi så kan man få brudt koden og finde ud af, hvad er det for noget medicin, den her mand han får. Det viser sig overraskende, at den 26-årige mand kun har fået snydemedicin. Jeg har været inde og kigge, og han tilhører placebo-gruppen, så... Gør han det? Han ligger placebo? Det viser sig så, da man har brudt koden af den her 26-årige mand, at han får kalktabletter. I sådan nogle forsøg, for at man kan se, hvordan det virker, så får halvdelen noget, som er fuldstændig harmløst. Og du tilhører den gruppe, der har fået noget helt harmløst. Så de kapsler, du har taget, det er bare
noget kalk. Det går man så ind og meddeler ham, og i løbet af 15 minutter, så bliver hans blodtryk helt normalt, og hans puls bliver helt normal. Hvor han i begyndelsen er meget påvirket, både fysisk og psykisk, så bliver han sådan helt overrasket og glad og bliver helt rolig, efter han får at vide, at han har fået de her snydetabletter. Den her historie, den illustrerer med al tydelighed, at hvis vi har som mennesker en forventning om, at der skal ske noget negativt, hvis vi tror, at vi er syge, hvis vi tror, at vi får en aktiv behandling, at så påvirker det os. Det kan så påvirke os i en positiv retning og en negativ retning, og i det her tilfælde påvirker det jo patienten i en helt klar negativ retning. Selvom videnskaben i mange år har kendt til den såkaldte placeboeffekt, hvor patienter får det bedre, selvom de kun får uvirksomme kalktabletter, har der ikke været den store interesse for fænomenet. Men i 1994 bliver der på et hospital i Denver lavet et forsøg, der kaster nyt lys over den gådefulde effekt. 40 Parkinsons patienter skal opereres i hjernen for at afprøve en ny teknik. They were really willing to put their brains on the line, so to speak, for a new treatment that might offer some hope. Cynthia McGray er fra starten med til at designe forsøget, og hun skal blandt andet teste, om patienterne får det bedre. Parkinsons syge skyldes, at cellerne i hjernen ikke producerer nok af stoffet dopamin. I forsøget blev der indopereret stamceller fra fostre i håb om, at dette kunne sætte kroppen i gang med at producere den manglende dopamin. Judy Haslett fik Parkinsons som ung, og symptomerne var med årene blevet gradvist værre og værre. Oh, I was violently dyskinetic. I could never tell whether I would go on or off on any given point in any day. I could be anything. I would be violently flailing around or unable to move completely, just stiff and screaming for the lack of mobility. So I was coming to the stage where I wasn't going to be able to work. I was young, I was 40, and I was nervous. I wanted to stay alive and keep moving, and so I took the opportunity. I wanted an opportunity that would be drastic. I wanted to really have an improvement, so I took a chance. Judy er hårdt ramt af sin sygdom og beslutter at deltage i det eksperimentelle forsøg. Operationen er kompliceret. Man borer 4 huller i kraniet, og med lange nåle fører man fostercellerne ind i hjernen under lokal bedøvelse. Well, when I was in surgery, I felt them do something in my head, and it felt like they had broken through the lining of my brain. Kort tid efter operationen begynder der at ske voldsomme forandringer. I could move, for one thing. I could walk somewhere trustworthily. I was eating, which I hadn't eaten normally for a couple of years. I began to sleep through the night. Før sygdommen satte en stopper for det, havde Judy været en passioneret kunstskøjteløber. And I was able to skate. One night I went and I skated so well, and I thought, oh good, I'm back on the ice. Og nu kunne hun pludselig skøjte igen. I hadn't been skating for 5 years. I hadn't been on a hike for 6 years. We'd just go on these little namby-pamby day hikes. Half a mile in, half a mile out. Judy viser klare fremskridt, og det ser ud som om den nye operation virker. Men Judy er rent faktisk med i et forsøg, hvor patienterne er blevet opdelt i 2 grupper. En, der får den rigtige operation, og en, der får en såkaldt placebo-operation, altså en snydeoperation. When they were asked which surgery they received, nobody had a clue as to which surgery they really got. Og patienterne fik ikke at vide, hvilken gruppe de var i, før 13 måneder senere. Judy får at vide, at hun er i placebo-gruppen. Det vil sige, at selvom Judy har fået boret hul i kraniet og stukket hul ind til hjernen, så har det kun været en placebo-operation uden nogen fosterceller. The opening sentence is, you have not had the surgery. They tell you right away, cold turkey. Og der er flere patienter, der ligesom Judy har fået det meget bedre, selvom de kun har fået placebo-operationen. I think some people were completely stunned because they in fact were doing so much better. Det er første gang, at man har lavet så ekstreme placebo-operationer, og første gang, at patienterne er blevet holdt i uvished i så lang tid. This was probably one of the longest double blinds, certainly involving surgery, that has ever been. So that was something very unique
Efter de 13 måneder bliver de to grupper sammenlignet for at se, om der er en effekt af den rigtige operation. We first looked at what people actually got and didn't find many differences between those who got the transplant and those who got the sham surgery. Det ser altså ikke ud til, at der var en effekt af fostercellerne. Men så kiggede Cynthia McGrade på tallene en gang til. Som en del af forsøget havde hun nemlig spurgt patienterne om, hvilken slags operation de troede, de havde fået. Og Judy troede for eksempel, at hun havde fået den rigtige operation, selvom hun ikke havde. Og her bliver forskerne overrasket. Those were better, significantly better for those who thought they got the surgery than for those who thought they got the sham, no matter what surgery they really got. And that was incredibly striking and amazing. It's like, wow. I think because I wanted so badly to get well. I think I was wishing I could do things, and the wish created some energy that I was able to do something. And since I had been able to do nothing for so long, being able to do something was a big deal. This shows the mind-body connection. It's based on what people thought they got. They were a heck of a lot better on a number of measures, not only of self-report, but based on what doctors and nurses who were also blind at the surgery that people got. They were better on those measures, so that was what was so amazing. Judy og de andre forsøgsdeltageres tro på, at operationen virkede, havde altså en direkte helbredende effekt. Everybody around me is supporting me to get better. Like people were wanting me to go back to work. People were planning ahead. You know, I was planning ahead. And it was just the hope of the feelings. Da Judy mistede troen på, at operationen virkede, vendte symptomerne tilbage igen. Hun fik senere den rigtige operation og fik det straks bedre igen. Forsøget med Parkinsons-patienterne vakte stor opsigt over hele verden. For hvordan kan det være, at noget så tåget som vores tro på et positivt resultat kan påvirke en sygdom, der er så neurologisk kompliceret som Parkinsons? Og hvor meget betyder det i relation til sygdom, hvad omgivelserne fortæller os? Det er vigtigere, at man tror på, at man får en effektiv behandling, end at man rent faktisk får en effektiv behandling. Det mener Lene Vase er en af konklusionerne på Parkinsons-forsøget. Hun er en af Danmarks førende placeboforskere. Hvordan går det? Derfor vil hun finde ud af, hvor meget lægens ord egentlig betyder for patienters helbredelse. I det her forsøg, der udnytter man det forhold, at vi så småt er begyndt at vide, hvad er det for nogle faktorer, der kan give en placeboeffekt. I en type forsøg kiggede forskerne på patienter, der havde store smerter efter en operation. De bliver inddelt i to grupper. Den første gruppe får smertestillende medicin af en automatisk pumpe, uden at vide, hvornår de får den. Hvad sker der, når folk får medicin, uden at de er klar over, at de får det? Den anden gruppe patienter får derimod medicinen af lægen. Der prøver man at optimere patienternes oplevelse af, at de får en behandling. Jeg giver dig nu en stærkt smertestillende medicin, som vi har god erfaring med. Begge grupper af patienter skal så selv vurdere, hvor meget deres smerte forsvinder. Sådan faldet en del, synes jeg. Når det er lægen, der kommer hen og giver den smertestillende medicin, så falder patienternes smerte langt hurtigere, end hvis de bare får det af en infusionspumpe. Lægens ord kan altså gøre smerteoplevelsen mindre. Men kan lægens ord også virke omvendt og forværre smerten? Det undersøgte forskerne i et andet forsøg. Her gav man patienterne det stærkt smertestillende remifentanil, men denne gang sagde lægen det stik modsatte af sandheden. Det medicament, du får nu, det kan gå ind og forværre din smerte. Så det vi rent faktisk ser, det er, at deres smerte bliver forværret. Og det er ikke kun noget, patienterne tror. På hjernescanninger kan forskerne se, at ordene direkte påvirker smerteoplevelsen i patientens hjerne. Vi kan se, at der er øget aktivitet i de områder af hjernen, der bearbejder smertefulde stimuli. Så det ser simpelthen ud til, at folks forventninger og deres negative tanker, at det i nogle tilfælde kan gå ind og hæmme den aktive effekt af behandlingen. Dette forsøg viser altså, at lægens ord ligefrem kan ophæve virkningen af et af de stærkeste smertestillende stoffer, vi kender. Vi er taget til Italien, til universitetet i Torino. Sometimes verbal suggestions are more important than the specific action on the drug. Det her er Fabrizio Benedetti, en af verdens ledende placeboforskere. Ved hjælp af de nyeste scanningsteknikker undersøger han, hvordan hjernecellerne bliver påvirket af placebo.
What you tell your patients produces some changes, some specific changes in the patient's brain. På baggrund af forsøget i Denver bliver Benedetti inspireret til at lave et nyt placeboforsøg med Parkinsons patienter. Normalt får Parkinsons patienter medicin, der indeholder dopamin, og det lindrer deres symptomer. I Fabrizio Benedettis forsøg tror patienterne, at de får aktiv medicin, men i virkeligheden er der kun saltvand i kanylen. You tell the patients now your motor performance is going to improve. Og hvis patienten tror på det, sker der noget. Ved hjernescanninger fandt Benedetti overraskende ud af, at helt specifikke nerveceller i hjernen blev aktiveret. You give fresh water or the usual sugar pill, and this is induced the release of dopamine. Og stoffet får musklerne til at fungere normalt igen. After placebo administration, there is a striking decrease in the symptoms of Parkinson's disease. Så vores tanker alene kan altså få syge hjerneceller til at opføre sig som raske igen. What is going on in your mind has a powerful influence on the immune system, on the endocrine system, and also on many other physiological functions of the body. Mange kliniske forsøg har efterhånden vist, at placeboeffekten påvirker et hav af sygdomme i større eller mindre grad. That's a quite amazing interaction between mind, complex mental activity and the body. Men hvornår virker placeboeffekten bedst? Forskningen viser, at jo større forventninger man kan give patienten, jo stærkere er effekten. Hvid kittel virker bedre end ingen kittel. 4 kalktabletter om dagen er bedre end 2. Nogle farver på pillerne virker bedre end andre. Indsprøjtning virker bedre end piller, og operationer virker bedre end indsprøjtninger. Især ved operationer, der kan der være grund til at tro, at en del af effekten kan være en placeboeffekt. Fordi at det tit er højt uddannede personer, der udfører operationerne, og der er tit meget store forventninger til de operationer. Det er virkelig et indgreb, der kræver meget og der koster meget. Og det er ikke kun Parkinsons patienter som Judy, der har lavet snydeoperationer på. Man har lavet lignende forsøg med knæoperationer og hjerteoperationer. Og i flere tilfælde viste det sig, at placebogrupperne fik det lige så godt som dem, der fik de rigtige operationer. Altså folk, der arbejder stringent med placebo, vil sige, at mange operationer er måske bare en stor placeboeffekt. Men placebo har faktisk en ond tvilling, noceboeffekten. Det betyder, at når vi har negative forventninger, så påvirkes kroppens celler lige så kraftigt, som hvis vi har positive forventninger. Det var det, der skete for den 26-årige mand i det medicinske forsøg. Han troede, han skulle dø, og derfor reagerede kroppen så alvorligt. Forskerne har derfor undersøgt, hvordan negative forventninger kan føre til fysiske symptomer. Sammen med Fabrizio Benedetti har vi lavet en større undersøgelse af noceboeffekter. For eksempel har man lavet forsøg med en ny type af migrænemedicin. Patienterne fik at vide, at der kunne være bivirkninger. Så får de ved den milde behandling at vide, at du skal vide, at der kan være den bivirkning ved den her behandling, at du får lidt hovedpine. Hvorimod, hvis de bliver indrulleret i et forsøg med et meget stærke medicin, så kan de få at vide, at det her det kan føre til opkastning og spiseværing og svære mavesmerter. Patienterne i placebogruppen, som kun fik kalktabletter, blev også advaret mod bivirkningerne. Dem, der var i den milde gruppe, havde milde bivirkninger. Dem, der var i den medium-gruppe, havde medium bivirkninger. Og dem, der var i den svære gruppe, de havde svære bivirkninger. Så vi kan simpelthen se, at de her patienter, de har udviklet de bivirkninger, som de er blevet fortalt om, at der kan være en sandsynlighed for, at de udvirker. Så det er et eksempel på, at det, at man får nogle forventninger om, at der kan ske en forværring af ens tilstand, at det ser ud til rent faktisk at kan give en forværring af ens tilstand. Via tankens kraft kan vi altså blive fysisk syge. Men kan negative tanker ligefrem være farlige? David taget til Rutgers Universitet i New Jersey for at finde ud af. There are people who are saying their health is very poor, and yet there's nothing wrong with them at all, and we've found people like that in our studies. Ellen Eidler er ekspert inden for det, som kaldes selvvurderet helbred. Her beder man simpelthen folk om at vurdere deres eget helbred på en skala fra 1 til 5. Hvor 1 er meget dårligt, og 5 er meget godt. It turns out that in maybe over 100 studies now, beginning back in 1982, that people who rate their health as poor or fair are much more likely to die over a follow-up period when they're compared with people who say their health is excellent. It's a very surprising finding, but it's a very strong one, and there have been so many studies now. Så det vil sige, at hvis 2 personer er lige raske, men den ene tænker negativt om sit helbred, og den anden positivt, ja, så dør den negative langt tidligere end den positive.
Men hvor farlig er denne negative selvvurdering så i forhold til de andre skadelige livsstilsfaktorer, vi udsætter os selv for? Even after you take account of their physical health status, their age and gender, and in addition to that, lifestyle behaviors like smoking or drinking or overweight or physical activity. Yet the self-rated health, the simple answer to this question, has been a significant predictor of mortality above and beyond all of those things. Tallene viser altså, at negativ vurdering af helbred er farligere end overvægt, druk og rygning, og korter skønsmæssigt livet af med cirka 10 år i forhold til positiv selvvurdering. If we look at the status of health in the world and disease and illness, we'll find this, that far less than 10% of illness has to do with the physical, organic body. Bruce Lipton er cellebiolog og har forsket indgående i, hvad vores bevidsthed og tanker betyder for vores helbred. Your belief causes actions of the brain to secrete chemistry, which correspond to the belief. In other words, if I'm in love, I'm not releasing stress hormones. I'm releasing harmony and love hormones. So whatever I perceive, I release chemistry that matches that perception. And that chemistry changes my physiology and my genetics dynamically. So the point about it is this, then as I change my mind, I change my chemistry, which changes the fate of my cells. Now we have the direct connection between how did mind alter the fate of the cells. Så både placebo- og nocebo-effekten virker ved, at vores tanker direkte påvirker kemien i hjernen og dernæst hele kroppen. The mechanism, let's say, of a nocebo effect is simply this. I'm afraid that something's going to happen. So I'm in that moment of fear, I start releasing stress hormones. The stress hormones go into the blood and affect the cells of the body to change them from a growth into a protection posture, which changes the genetic activity, shuts down the immune system. Because when we're afraid and stress hormones are released in the body, we shut off the immune system to conserve energy, to run away. So the stress hormones shut off growth, and the stress hormones inhibit the immune function, and those two activities alone cause the system to be exposed to disease. Bruce Lipton mener derfor, at det er tankernes kraft, der styrer vores gener, og ikke generne, der styrer os. It's the power of belief. It's not the power of positive belief or negative belief. It's the power of belief that overrides and controls the biology of the body. Med denne viden om placeboeffekten kan man spørge sig selv, hvor stor den reelle effekt er af al den medicin, vi går og tager. Vi er taget til det nordlige England til Hull Universitet, hvor en af verdens førende placeboforskere sidder. Og det han har fundet ud af, vil helt sikkert chokere mange. I was surprised to find how small, even in the published literature, the difference between drug and placebo was. Irving Kirsch er professor på Hull Universitetet i England og har forsket i placeboeffekten ved lykkepiller i mange år. Kirsch og hans forskerteam lavede en såkaldt metaanalyse, hvor de undersøgte 47 kliniske forsøg med de 6 mest anvendte lykkepiller. De vil vide, hvor stor placeboeffekten var. We found that the people who were given antidepressant drugs got better. That didn't surprise me. We found that people given placebos, dummy pills, pills with no active ingredient in it, they got better as well, and the difference, and this was the surprise, the difference was very, very small. It was so small that by official standards, it's not considered clinically significant or clinically meaningful at all. Metaanalysen viste, at 75% af effekten af lykkepiller er placebo, og dette vakte opsigt blandt andre placeboforskere. There is compelling evidence that more or less 75% of the effect is due to a placebo effect. Men Kirsch fandt efterfølgende ud af, at der var foretaget en masse forsøg med lykkepiller, som medicinalfirmaerne aldrig havde offentliggjort. Han søgte derfor aktindsigt hos den amerikanske lægemiddelstyrelse, og med alle de uofficielle tal lavede hans hold en ny analyse, der viste, at placeboeffekten var endnu højere end de 75%. Den var helt oppe på 82%. If you look at the whole picture, including the unpublished studies, most of the studies do not show even a statistically significant difference between drug and placebo.
Kirsches analyse samt en helt ny analyse fra 2010 viser, at der kun er en medicinsk effekt for de allersværest deprimerede patienter, som ifølge Kirsch udgør ca. 10% af alle, der tager lykkepiller. Lægemiddelstyrelsen, der godkender medicinen, erkender, at den medicinske virkning af lykkepiller er ringe. Der er nogle undersøgelser, som viser, at placeboeffekten faktisk kan udgøre helt op til omkring 80%. Jens Heisterberg er ansat i Lægemiddelstyrelsen og er også med i EU's rådgivende organ, der er med til at godkende nye lægemidler. Der er så stor en indbygget fejlrate, når man laver undersøgelser over for placebo. Og man skal behandle et sted mellem 5 og 10 patienter, før man har en patient, som rent faktisk har haft en effekt, en markant effekt af lægemidler. Hvis kun cirka hver 7. har gavn af behandlingen, så vil der ud af de 350.000 danskere, der tager lykkepiller, være cirka 300.000, hvor medicinen ikke har nogen effekt. Til gengæld bliver de udsat for en lang række bivirkninger. There are a lot of significant side effects that these drugs can cause, including sexual dysfunction, headache, nausea, vomiting. Second is that getting off them can be difficult. Lægemiddelstyrelsen mener alligevel, at det er acceptabelt, at alle de mennesker betaler for noget, der ikke virker medicinsk, men som har bivirkninger. Jeg synes, der er en fornuftig balance mellem den gevinst, der er, og de bivirkninger, der er. Det er jo ikke alle patienterne, som får bivirkninger. Så selvom det lyder meget, at man skal op på at behandle 5-10, før man får bare en, der har gavn af lægemidlerne, jamen så må man jo sige, for den ene, der så bliver helbredt for sin depression, jamen der er omkostningen så, at der er 5, 6 eller 7, eller hvor mange det nu er, som skal behandles uden at få en rigtig god effekt. Lykkepiller virker. Folk får det bedre. Men det er troen på, at de får det bedre, der virker for flertallet. Ikke selve medicinen, mener Kirsch. People spend a fortune on these drugs, and the problem is that they don't chemically make people better. There are alternatives, and one of the implications is that people ought to be not turning first to pills, but turning to alternative treatments that don't involve medications, that don't have side effects, that don't carry the risks that antidepressants carry with them. Og Kirsch peger på 2 effektive alternativer til lykkepiller. We know that physical exercise can help alleviate the symptoms of depression, and the side effects of exercise are excellent. And you might look for the kinds of psychotherapy, like cognitive behavior therapy, that have been shown to work and produce lasting results. Igennem en årrække, der har man set sjæl og legeme som værende adskilt. Og noget af det, man forsøger med placeboforskning, det er at prøve at forstå, hvordan hænger de her 2 sjæl og legeme sammen, og hvordan kan de bidrage til behandling. Hvis vi skal tænke placebo-nocebo-effekter ind i det, så vil det kræve, at vi vender bøtten på hovedet, og vi tænker helt anderledes. One of the main aspects is to induce and to trigger actually hope in the patient. We are dynamic and our lives change with our belief system. And if we know that and own that, then it says we are masters of our lives, not victims of our chemistry. I næste afsnit ser vi på, hvordan vi kan ændre vores bevidsthed og dermed udnytte de her skjulte kræfter, vi indeholder. Tak fordi I så med.